tager billedet. Brug far! Hvem tager billedet? Roman! Hjælp mig så. Roman er dig. Rasmus, så er det dig. Det er Rasmus, der gør det. Det er okay. Næste række. Video. Den spiller, der spiller. Næste række. Pas nu på, hvor I placerer jer. Pas nu på. To kunder. Lad os bare tage en kæft. Ingen til der billede. Det gør det der billede. Kom nu, Lars. Pas på klædet. Nej, det var stadigvæk en jo. 4, 3, 2, 1, op. Så er det nu. Ja, så. Det er godt, så. Det er og det kender jeg. Au! Hvorfor sker der ikke? Au! Jesper, du skal komme. Hvorfor er det klemmer derovre? Ja, så tager vi mig nok. Jeg kommer op på jer nu, jo. Kom så. Se, hvad det bliver nu. Kom nu! Ja. Okay, kom så. Ja, det er lige på! Prøv at en ting. Jeg er ikke glide. Jeg har kommet til at det er ikke dejligt. Jeg kommer op med det. Kom så. Det er godt for jer. Au! Hvad gør vi? Spænd musklerne! Jeg kan ikke komme her. Kom med. For helvede. Hvad laver du? I skal spænde musklerne. Hvad er det?